Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg er nybarberet, men jeg er så meget på i dag. Det er vinterhartsen. Vi kan næsten se brokken derude, altså Bloksbjerg. Vi kan næsten se den. Jeg har ikke kunne se den i en uge, hvor jeg har været hernede. Men nu er der udsigt. Derfor skal vi nu til Sydhartsen og noget af det mest imponerende udsigtspunkt i hele Hartsen. Josef Kreuz, dobbeltkorset i jern, der står på Großer Auerberg og rager 38 meter op i luften. Der er 200 trin derop, vi skal derop. Og for at komme dertil, så kører vi til Stolberg. Stolberg er bonus. Det er foruden, at det er udgangspunktet for Josef Kreuz-turen, så er det en af de mest smukke byer i Hartsen. Bindingsværkshuse, der bare står. Man kalder den Stolberg for Sydhartsens perle. Jeg er fuldstændig høj på Hartsen. Jeg ved ikke, hvad det er, om jeg har sovet for godt eller noget. Men nu er jeg, altså det var slottet, og vi er her i Stolberg. Simpelthen klar til at gå en fantastisk... Jeg ved godt, hvorfor. Jeg ved godt, jeg er fuldstændig overgivet. Ved I hvorfor? Kan I se, hvad der sker derude? Det er opklaring, det er sol, og der står -3 grader på termometeret i bilen. Det viser den, der er 200 grader indeni. Lad os komme afsted. Det er simpelthen for fedt, det her. Se en stemning her. Sådan cirka 4 kilometer derud til Josef Kreuz. Og det, til gengæld så er det jo altså en stigning på cirka 300 meter. Og så ned igen 300 meter. Og her, der er vi jo op Großer Auerberg. Den er helt oppe i 580 meter højde. Og det vil sige, at der er jo altså sne nu. Og nu går jeg sådan en vej, der er en skovvej, hvor der også er nogen, der har kørt. Og der skal man altså lige være opmærksom på, at der er meget, meget glat der, hvor hjulsporene er. Så man skal gå der, hvor bilerne ikke har kørt. Og så skal man jo have tøjet på. Gerne noget svedtransporterende. Jeg har træningsbukser på, løbebukser inden under mine rigtige bukser. Og jeg har svedtransporterende tøj på. Og så flere lag, som jeg kan tage af, hvis det bliver for varmt. Og så har jeg selvfølgelig noget med til halsen og til fingrene og ikke mindst en god hue, særligt når jeg skal op på
på Josefkreuz, så kan det altså godt blive rigtig, rigtig koldt. Til gengæld så er der jo altså kun cirka en 2 sekundmeter vind i dag, så det er jo altså mit held. Så begynder skoven for alvor. Og sådan en herlig lille bæk, der risler. Den trækker sig ud, den opstigning, mand. Der kommer lige sådan 1.500 meter i sne. Glas sne, men prøv lige at se vejret. Så er der blå himmel. Hold da kæft, mand. Jeg glæder mig. Se lige en udsigt over bag mig. Hva? Så er vi kommet op i højden. Starter op i 0,5 kilometers højde. Vi skal op til 600 meter, inklusiv tårnet, ikke? 610 meter eller sådan et eller andet. Og vi er lige ved at være der. Hvor er det dejligt, mand. Så er der tårn og opklaring.
das ist ja, wenn die Stolper hin rausfährt, unten im Tal. Ja, så sner det. Nu sner det med det hele. Ja, siehst du, nur ganz leicht. Nå, Josef-korset, kort fortalt. I 1806, der banker Napoleon tyskerne og snupper hele Harzen og rigtig mange store områder i Tyskland. Og fyrsten hernede, han bliver nødt til at afgive sin magt. Men han kommer over tilbage igen i 1813, da Napoleon får tæsk ved slaget ved Leipzig. Og nogle år efter, så bygger han faktisk et kors i træ, der hvor det kors, vi har været op og kigge på, stod. Men det kors, det bliver efter hans død ramt af lynet, og så det brænder. Og så bygger man altså et nyt. Og det gør man lidt ligesom med nitter og stål og jern, ligesom Eiffeltårnet. Og det for at fejre, at man altså er tysker, preußer og ikke franskmænd. Lidt sjovt, at de så gør det i fransk stil, ikke ligesom Eiffeltårnet. Men det står her altså i dag og er Stolbergs flotte vartegn egentlig. Og et af Harzens vel nok det mest smukke udsigtspunkt overhovedet om noget, af udsigtstårn om noget. Josefkreuz fordommedes. Vejrudsigten lød på overskyet hele dagen. Ja. Og nu har vi haft opklaring, og vi har haft sol, og vi har sne nu, så det står ned i stænger, ikke? Harzwetter, hva'? Unpredictable. You can never tell. Sådan er det. Harzen, det skuffer aldrig. Man kan aldrig helt vide. Hver tur er et eventyr.
kunne ærligt talt ikke være meget bedre. Vi fik gået 10 kilometer, vi fik gået op 320 meter og 280 meter ned. Hvordan det kan lade sig gøre, det ved jeg ikke, men sådan var det altså. Og altså, fantastisk tur, hvor vi begynder i smukt vejr, lettere overskyet, så klarer det op, og så går det nu hen og bliver sne på hjemvejen. Men en ting, det vi fik set, det var verdens største dobbeltkors, og det fik vi set i smukt vejr. Josefkreuz. Altså, helt ærligt. Jeg ved ikke, hvordan du har det. Jeg har sovet så godt, så jeg er helt oppe og kører stadigvæk. Hver en tur er et eventyr. Tak fordi du så med. Husk lige at like, eventuelt følg, gør det hele på YouTube. Til vi ses igen.